Renæssancen varede i Danmark fra ca. 1500 til ca. 1560. Christian IV var en typisk nordisk renæssancefyrste. I renæssancen søgte man tilbage til antikkens rødder, hvor kunst, filosofi og litteratur blev de nye idealer. Deraf kommer ordet renæssance, der betyder genfødsel. Christian IV var søn af Frederik II og dronning Sofie af Mecklenburg. Han blev i 1596 kronet til konge af Danmark-Norge som 19-årig. Han blev en af Danmarks største bygrundlæggere og udfoldede i København en stor byggeaktivitet. Christian IV ønskede at skabe prægtige rammer omkring hoffet og besluttede derfor at bygge og ombygge en masse storslåede bygninger. Den første bygning Christian IV byggede var Tøjhuset i 1598. Tøjhuset skulle blive Nordens største tøjhusanlæg og ligeledes den største bygning i København. Christian IV havde store ambitioner, og Tøjhuset skulle styrke den danske flåde. Tøjhuset skulle imponere og vise fyrstens magt. Tøjhuset fungerer i dag som våben- og krigsmuseum. Frederiksborg Slot ligger i Hillerød, hvor det først blev opført af Frederik II tilbage i 1960'erne. Christian IV, der i øvrigt er født på slottet, besluttede sig for at ombygge, hvilket foregik mellem 1600 og 1620. Slottet blev bygget til at være Nordens største renæssanceanlæg og skulle styrke kongens position som magtfuld og europæisk monark. Frederiksborg Slot skulle anvendes som Christian IV's resident, og slottet blev derefter brugt som kongebolig de næste 200 år frem. I 1606 købte Christian IV 46 private grunde og opførte en park, også kaldet Kongens Have. Det var oprindeligt et landligt lysthus, kongen opførte i parken, men frem til 1626 blev det udbygget til det slot, som vi i dag ser. Rosenborg var kongens yndlingsresidens, hvor han også sov ind i 1648. På Rosenborg Slot kan man finde de danske kongers kronologiske samling med interiør, kunsthåndværker og portrætter fra Christian IV til Frederik VII tid. De danske kongelige kronjuveler bliver bevaret og beskyttet i skatkammeret på Rosenborg Slot. Slottet åbnede som museum i 1838. Mens Frederiksborg Slot og Rosenborg Slot blev opført i Danmark, udbrød Kalmarkrigen, der blev startet af Christian IV som en strid mod svenskerne om kontrollen over Nordnorge og handel i Østersøen. Efter Kalmarkrigens afslutning i 1613, der resulterede i, at Sverige fik Kalmar tilbage mod at betale krigsskadeerstatning på 1 million rigsdaler, byggede Christian IV Bryghuset, der er en af Københavns ældste bygninger. Det vældige hus er enestående placeret midt i det historiske miljø omkring Frederiksholms kanal og umiddelbart ved Københavns havn. Bygningen er mest kendt som bryghus, men er oprindeligt bygget som en del af Københavns militære befæstning. Oprindeligt var Holmens Kirke Frederik II's ankersmedje. Smeden blev ombygget af Christian IV til Flådens Kirke i 1619. Fra 1641 til 43 blev kirken udvidet til den korsform, som den har i dag. Skibsreder Mærsk Mc-Kinney Møller blev bisat for Holmens Kirke, og kongefamilien har anvendt kirken gennem flere årtier til bryllupper og barnedåb. Senest er kronprinseparrets tvillinger blevet døbt i Holmens Kirke. Børsen ligger på Slotsholmen og blev opført i 1623 som handelsbygning. Den fungerede helt op i 1800-tallet som varebørs, og frem til 1974 rummede bygningen Københavns Fondsbørs. Børsen regnes for et af de fineste eksempler på nederlandsk renæssance i Danmark. Du kan altid kende børsen på den dragespir, der er formet af 4 dragehaler, der snor sig omkring hinanden. 2 år efter børsen var blevet bygget, besluttede Christian IV at gå ind i kejserkrigen på protestantisk side. Han rykkede sin hær bestående af en blanding tyske og danske soldater mod syd. Den 17. august 1626 stødte kongens hær sammen med den katolske hær ved Lutter am Barenberg. Den katolske hær gik til angreb og trængte kongens tropper tilbage. Efter et forgæves modangreb brød hæren sammen, og kun med nød og næppe lykkedes det Christian IV at undslippe med resterne. I 1420'erne byggede Erik af Pommern en fæstning, som Frederik II i 1570 besluttede at ombygge til et slot i renæssancestil. I 1577 fik slottet sit nye navn, og i 1585 stod det nye slot færdigt. Kronborg brændte dog ned i 1629, men i 1630'erne genopførte Christian IV Kronborg.
Kronborg er i dag medtaget på UNESCO's verdensarvsliste. Byggeriet af Trinitatiskirken blev påbegyndt den 7. juli 1637, og kirken blev indviet 1. juni 1656 på Trinitatis søndag. Planerne om en kirke ændrede sig fra en kirke til et kompleks med både kirke, bibliotek og astronomisk observatorium, senere kendt som Rundetårn. Byggeriet af Rundetårn blev påbegyndt i 1637, og tårnet stod færdigt i 1642, blot 6 år før Christian den 4. dør. Der er en kæmpe, som rager så højt og så stolt op imod skyen. Over 300 år har den holdt vagt ved vor dejlige by. Det var på Rundetårn. Denne sang er sunget af Ove Sprogøe og Dirch Passer i den gamle film, der hed Det var på Rundetårn. Rundetårn er 41,8 meter højt og er mest kendt for sin spiralgang, der fører hele vejen op til udsigtsplatformen. 1. juli 1644 finder søslaget ved Koldberger Heide sted, hvor Christian den 4. mister sit højre øje. Christian den 4. dør 28. februar i 1648, 71 år gammel. Han blev begravet i Roskilde Domkirke. Christian den 4.s valgsprog var Regna firma pietas, fromhed styrker rigerne, der står på alle de bygninger, han har været med til at bygge.